været iført det rigtige outfit, men det var bare på en overlevelsestur. Og outfittet passer ham faktisk lige så dårligt som den traditionelle beskrivelse af en højt råbende og brutal general. I'm the same guy as I was before this race. I'm ready as I was before. And I'm the same person as I was before. No, for me it doesn't change too much. No, now I have the responsibility of the team, but also it's my own responsibility. No, because I feel now that I'm ready for get my own goals. Before I helped to another riders for get his or their own goals, and now I can do it for myself. No. Men trods ydmygheden, så er Sastre klar. Hvis nu. Donde está el chupete? In the pocket. Og Sørensen, du har jo sagt flere gange, at du ikke tror på, at han kan vinde Tour de France. Hvad er det, Sastre, i dine øjne mangler for at komme helt til tops? Men han mangler jo... han er sagt lidt af det hele. Han er jo god på mange punkter. Han er specielt god i den sidste uge. Jeg forventer mig meget af ham. Jeg mener, han måske mangler autoriteten. Han er lidt en underdog, og det tror jeg sådan set er meget godt for ham. I det her Tour de France, uden de helt store ledere, som en Ivan Basso, en Ulrik og en Armstrong er. På den måde er det måske meget, meget godt for ham i virkeligheden. Og han kan spille netop spillet på at være underdog, og har han en super dag, så skal han kunne køre fra dem på en af de her bjergetapper og blive lidt undervurderet. Og så skal han altså leve op til det på enkeltstarten, men han plejer at tabe et par minutter, vil jeg tro, på en enkeltstart som den sidste ind mod Paris. Vinde Tour de France med Carlos Sastre. Det ville da være fantastisk. Vi giver alt, hvad vi har ind til Paris, og så må vi se, hvor langt vi kommer. Kan I vinde Tour de France? Alt er muligt, alt er åbent indtil nu, og jeg tror på, at vi har et hold, som nok skal trække karakter fra nu af. Carlos Sastre vinde Tour de France? Det er jo stadigvæk meget åbent, ikke også? Og i dag beviser, at han kan køre med de bedste opad, så vi tror på det. Vi bliver ved med at støtte ham og bare komme op. Kan I vinde Tour de France? Ja, som jeg sagde til rytterne i morges, alt er muligt, og det er et underligt løb, og det har vi også set i dag. Det var fuld panik hele vejen. Kan I vinde Tour de France? Ja, i dag kan vi det hele, ikke også? Men svaret er det samme, som da du spurgte i går, ikke? Og alt er muligt, og vi holder fokus, og vi gør det så godt, vi kan. Kan I vinde turen? Det spørger du om hver dag. Og svaret bliver det samme, altså. Alt er muligt, og vi prøver det så godt, vi kan. Tak skal du have.